nogle rigtig, rigtig spændende år, både i København, i Nordjylland, og vi har også været i USA sammen. Øh, men vi har hele tiden vidst, at på et eller andet tidspunkt, så skulle vi tilbage til Fyn. Det er den 1. august, at Fyns Amtsavis får ny chefredaktør, men allerede her til morgen har jeg fornøjelsen af at byde velkommen i studiet til Karl erik Storgård. Velkommen til. Tusind tak. Og tillykke med jobbet. Tak. Det er jo ikke sådan, så, så du ikke har prøvet at, at sidde i lederstolen før, med at tænker at komme for ansvaret som chefredaktør for Fyns Amtsavis. Det må alligevel være, være noget af en mundfuld. Det er det, og jeg glæder mig rigtig meget. Jeg er jo Fynbo af fødsel, så det er lidt som at komme hjem, også selvom jeg er vokset op nogle kilometer herfra. Men min kone, som også er Fynbo, og jeg, vi har altid vidst, at på et eller andet tidspunkt, så vil vi gerne tilbage til Fyn. Og da muligheden opstod, så slog vi til. Og jeg er rigtig, rigtig glad for, at det lykkedes og at vi, vi, snart skal bo her og arbejde her. Ja, I har jo været her halvt, for I har sommerhus i Svanninge Bakker. Så det I... har vi, ja. Det har vi haft siden 2019, og vi har tilbragt rigtig, rigtig meget tid. Og coronaen, der var vi der jo stort set altid. Og historien er, øh, og det bliver det lidt privat, men i mange år og ved mange jobskift, der har din kone øh, fundet sig, at hun måtte flytte efter der, hvor du fandt et lækkert job. Og aftalen var lidt, nu var det vel snart din tur til at følge med. Ja. Øh, og så ville lykken altså, at øh, der åbnede sig en mulighed på Fyns Det er fuldstændig rigtigt. Jeg, har en, jeg er godt gift. Men jeg har også godt vidst, at der igennem årene er blevet sat lidt ind på kontoen Og nu var det, og det er lige... ikke dig, der, der sat det ind Det er min kone, der har gjort det Men vi har haft nogle rigtig, rigtig spændende år Både i København, i Nordjylland, og vi har også været i USA sammen Men vi har hele tiden vidst, at på et eller andet tidspunkt, så skulle vi tilbage til Fyn Og den dato nærmede sig Vi var faktisk tæt på at flytte til Fyn for tre år siden men, men så dukkede der en mulighed op på, i Aalborg i det nordiske mediehus, og det kunne vi ikke sige nej til. Så det har vi lige taget med, men nu skal det være. Og noget af det spændende ved jobbet på Fyns Amtsavis er jo, at det er en institution oven købet en rigtig gammel en af slagsen, som øh, karl nu får ansvar for. Og der er jo sådan med traditioner og øh, adler, det forpligter. Der er en masse holdninger til, hvad visen skal kunne, og måske og også ikke skal kunne. Og det skal det handle om lige om lidt. Og så skal vi også tale om, hvordan man sikrer, at der fortsat er godt lokalt indhold på Sydfyn. Her til morgen er der hyggelig besøg i studiet af den kommende chefredaktør på Fyns Amtsavis. Det er først 1. august, du træder til. Det er rigtigt. Karl. Erik Storgård, du kommer fra et job op i, i Nordjyske, øh, ja. hvor du jo blandt andet altså også har stiftet bekendtskab med det her med at producere på multimedia. Og du fortalte mig, vi gik i studiet, at, at der er ikke er noget, der hedder tekst kun nu. Altså, der skal også være lyd på, der skal være mange forskellige elementer for, at det giver mening. Ja, det er jo sådan, at øh, vi vil gerne have vores nyheder ud til så mange som overhovedet muligt. Og i dag der er det faktisk et mindretal, som ønsker at få det på print. Uh, vi har uh, i det nordiske mediehus langt flere uh, brugere, læsere, uh, lyttere uh, på uh, radiokanaler, på podcast, på vores uh, mobiltelefoner, uh, PC'er, end vi har på den, uh, i den trygte avis. Uh, så det er et krav, ikke kun til os i Nordiske, og det er ikke kun et krav til Fyns Samsevis. Det er et krav til alle medier i dag. Du er nødt til at sprede de nyheder ud på så mange platforme som muligt. Nu er det jo først her til efteråret, du tiltræder. Så altså, skal jeg være med at prøve at lokke hele programplanen ud, er der alt det, du vil. Men jeg ved, du blandt andet har boet jo fire år i USA, og der har man altså virkelig nydes ørkner. De her steder, hvor der ikke er nogen lokale medier, hvor der kun er de landstækkende aviser. Det vil jeg også at sætte sat så dybe spor i dig. Ja, det er rigtigt. Øhm, Og jeg tænker, det bliver vel en af hovedopgaverne at sørge for, at Sydfyn fortsat er dækket. Jeg har jo tilbragt det meste af min karriere som journalist og som redaktør i de landstækkende medier. Men da jeg fik muligheden for at komme til norsk, der handlede det meget om, at jeg kunne se, at der er en enorm vigtig kamp for at redde og for at sikre den regionale og lokale presse. Og det kunne jeg se, det kunne jeg rigtig rigtig godt tænke mig at være med i. Jeg synes faktisk, at det er den vigtigste kamp, det er det fronten i den danske presseudvikling lige nu. Fordi at de lokale og regionale medier er så hårdt presset, især at tech og den flugt af annoncører, som er sket fra især de små medier, til tech platform. Så jeg tog til Nordjyske for at være med i fronten, og jeg tager også til Fyn Samsevis for at fortsætte den kamp, det arbejde med at sikre lokal, lokal presse. Og nu tænker du måske, hvorfor er det så vigtigt? Og det er det jo, fordi det du har i USA, det her med, at hvis der ikke er nogen til at holde magthaverne i ørerne, så kan de jo gøre, altså kirken, organisationen ja, jeg, og politiet, så kan jeg, jeg, de gøre jeg, jeg, det. Er, fordi... jeg, har, jeg har besøgt områder, hvor at den lokale presse var væk, øh, og, og de her steder de degenererer. Øh, fordi at øh, den lokale presse er faktisk med til at holde dem sunde øh, og vitale. Øh, der, der skal være nogen i det velfungerende nærdemokrati som tør stille de kritiske spørgsmål, men som også fungerer som en slags forsamlingshuse og, og mødesteder og spreder, begive, og spreder øh, information om, hvad der sker. Øh, når der ikke er det, jamen, så falder øh, tingene lidt sammen. Øh, Magthaverne, beslutningstagerne, kan agere lidt, som de lyster, øh, og borgerne bliver trætte af det og flytter væk. Så øh, det, det, er, det er en vigtig opgave, vi kæmper i den lokale og regionale presse, og det er, det, er, øh, det er noget, som jeg håber, at. Øh, alle vil bakke op om. Og nu lovede jeg, jeg ikke vil afkræve dig sådan et svar på hele programplanen, fordi du ikke engang at er, er tiltrø det nu, men jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre lidt om din betragtning omkring det her med øh, den altså trykte avis øh, online udgaven, forskellige podcast -formater. Altså hvor, hvor er det din tanke i skal hen af? Jamen det venter jeg lige lidt med at sige, men generelt i i i, i nyhedsbranchen i dag der er du jo nødt til at se på, hvor er dine læsere hen, hvordan foretrækker de at få deres nyheder. Og hvis man kigger på især de yngre generationer, og med yngre siger jeg faktisk danske under 40, så er der en stigende tendens til, at de foretrækker at få deres nyheder i ørene i stedet for i øjnene. og det betyder, at altså, det, konsekvensen af det, det, er jo den der skov, som vi ser bare vokse af podcast i øjeblikket med kæmpe succes. Så, så det er jo enormt spændende, og også noget, man er nødt til at forholde sig til i, i, i medier, som, som jeg snart kommer til at arbejde for. Det er sådan med Fyns Amtsavis og vejret, at vi har alle sammen et forhold til det, det er en del af vores hverdag, og vi elsker og brokke os over det. Det skal det handle om lige om lidt. Her til morgen er der besøg i studiet af den kommende chefredaktør for Fyns Amtsavis. det er den 1. august, at Karl Erik Storgård træder til, og øh, Jamen, jeg tror, alle her i området har et forhold til Fyns Amtsavis. Det er lidt ligesom med, med vejret. Ikke? Altså, vi, vi... Sådan skulle det gerne være. <laughs> ja. øh, men tit så bokker vi os jo også over den danske sommer og vejret generelt. Og sådan er det jo også med Fyns Amtsavis. Hvorfor har I ikke været, det er ikke min udstilling? Hvorfor var der ikke en, en journalist, der vores lokale basketball der havde en, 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 god kamp? Øh, og det handler jo om prioriteringer. Det handler om prioriteringer. Det handler om, at, øh, at vi øh, jo også er en forretning. Ja, vi får også noget mediestøtte, men, men i det store hele er det en brygdel af øh, den omsætning, vi er nødt til at skabe. Så vi kigger selvfølgelig rigtig, rigtig meget på data. Det er vi i stand til i dag. Vi kan se ret præcist, hvad det er for noget indhold, at læserne gerne vil have. Det skal vi tage hensyn til. Vi skal selvfølgelig også leve op til vores ansvar som redaktører og journalister og selv kuratere, og selv have en beslutning om at sige, hvad er det, vi mener, at folk skal læse. Men vi må også lytte til og se på, hvad det er, at, øh, at læserne gerne vil have, og lytterne gerne vil have. Øh, så ja, vi baserer os på data, øh, og vi har en forretning, der skal køre rundt. Så det er grunden til, tror jeg, at øh, ikke bare på Fyn, men også i Nordjylland, hvor jeg arbejder stadigvæk, øh, der laver vi nogle skarpe prioriteringer, og det gør vi af hensyn til vores forretning. Jeg synes, jeg har lagt mærke til, at lederne i Fyns Amtsavis her på det seneste er blevet sådan mere og mere karakterfulde. Er det også sådan, ikke bare med Amtsavisen, men, men generelt noget, vi ser i Danmark ligesom i USA, det her med, at, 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 at mediepersonerne, altså værterne, journalisterne, i højere grad kommer til at være med til at sætte dagsordnen? I, det, det, det ved jeg ikke. Altså, jeg synes jo, at øh, gennem de sidste 20-30 år, så, så lang tid jeg har været med i hvert fald, der har der været meget øh, markante chefredaktører i, i Danmark, som har, har givet... Øh, deres bidrag til, til den demokratiske debat. Øh, jeg tror, at det er enormt vigtigt, at øh, den lokale presse også tør have en holdning. Øh, altså, den lokale presse skal gerne være noget, som folk taler om. Øh, ellers kan man jo ikke forholde sig øh, til et produkt. Øh, så Fyns Amtsavis og andre må rigtig, rigtig, rigtig gerne give udtryk for en holdning. Så de drøm og ønske er, at også om, om 20 år vil folk se noget mærkeligt og tænke. Gud, det må jeg vise der til fat på. Selvfølgelig. Altså det er jo det er jo hele vores øh, eksistensgrundlag. Det er at, øh, at hvis at, at der er borgere derude som finder et eller andet, øh, som de finder urimeligt eller interessant for mange mennesker, øh, så skal det være sådan at de tænker som det første. Det her er det vi er nødt til at fortælle til fynsamsvis. Karl Erik, jeg er tusind tak, fordi du tog dig tid til at komme her. Jeg ved, der er jo nogle måneder til, du starter nu, men jeg kan mærke, at du allerede er, er i opladning, til at tage fat den 1. Jamen, august. Jeg, jeg, glæder mig. Jeg har lige en kontrakt, der skal opfyldes, så det gør jeg gerne. Jeg kan godt lide Nordjylland, og jeg, kommer meget, øh, jeg er sikker på, at jeg kommer til at besøge øh, området op mange gange før, men jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang på Fyn. Vi glæder os til at byde dig velkommen. Det er 1. august, at Karl Erik starter sit nye job som chefredaktør på Fyns Amtsavis. Held og lykke med det. Tak skal du have. Vi elsker hele Sødfyn. Vi er blå.